denne uges udgave af Hate Date skal heavy metal-sangerinden Anna fra Indre København på date med bodybuilderen Daniel fra Ishøj. Begge er de i gang med at gøre sig klar til aftenen, i håbet om at møde drømmedaten. Min drømmepige, hun skal være lyshåret, og så skal man en feminin pige og en pige, der godt kan lide at træne og gøre noget af sig selv, fordi sådan er jeg. Men hvad de tror er en ganske almindelig blind date, er i virkeligheden en date med deres værste mareridt. Nemlig deres diametrale modsætning. Altså, jeg er ret spændt på min dag, så jeg glæder mig til at se, hvem det er. Lige nu der træner jeg for at se lidt pumpet ud til aften, fordi jeg vil gerne imponere min date, som jeg glæder mig rigtig meget til. Det ville i hvert fald ikke være særlig fedt, hvis det var sådan en pretty boy. Man siger, at modsætninger mødes. Gælder det mon også for Anna og Daniel? Vi har sat dem i stævne foran Netto, hvor deres hate date kan begynde. Hej, Anna. Ja. Daniel. Hej. Hej. Hyggelig måde. Lige måde. Så, Nå, jeg har lige noget her, som vi skal se. Okay. Jeg ved ikke, det var noget, jeg fik, som jeg skulle læse op, når jeg var sammen med dig. Okay. Der står her: Kære Anna og Daniel, velkommen til Hate Date. Man siger, at modsætninger mødes, og derfor er I to netop sat i stævne. Jeres opgave bliver nu at få det bedste ud af jeres date, trods jeres forskellige personligheder. Held og lykke og god date. Hey. Så det bliver jo spændende. Det havde jeg ikke lige regnet med. Nej, det havde jeg heller ikke. Men vi skal nok klare den. Ja, skal vi gå ind? Ja. Anna og Daniels date går på en romantisk aften, hvor de selv skal lave mad. De har derfor fået til opgave at fylde en kurv hver med alt det, de godt kunne tænke sig at spise. Men de kan ikke begge få deres vilje, og må sammen vælge, hvis kurv de vil bruge. Skal vi finde ud af, hvad skal vi... Ja, men jeg er jo vegetar, så jeg har altså kun taget grøntsager. Er du vegetar? Ja, det kan jeg se. Nej, det er jeg ikke. Nej. Jeg kan godt lide kød. Men ja, det er lidt svært for mig at gå på kompromis. Men altså... Ja, så må det bare være sådan, jo. Ja, er det okay, jeg laver noget mad så? Ja, det er fint. Hate date, hate date. Ja, men altså, jeg synes ikke, det er en specielt god date. Det er faktisk sådan en rigtig hate date. Trods de romantiske omgivelser er der hverken kemi eller hyggelig stemning mellem Anna og Daniel. Vil det lykkes dem at få en fed date i sidste ende? Jeg glæder mig bare til at komme hjem, faktisk. Se med om lidt. Hate date.